Soup. Everybody wish and back. Okay, go. You're creeping fucking out. Eller en digen. Jeg ved ikke om det, men jeg får en fucking R8. Hvad er det her? Det her. Det er det, vil jeg godt vide. Det må I godt skrive mig i kommentarfeltet. Hvorfor jeg får en R8, eller jeg køber en digen. Ses.